Ja, det er fra en film. Kan du huske, hvad det er, der synger den film? Den hedder Lise. Hun er ikke en Lise. Ida. Ida fra Emil fra Lønneberg. Og den har vi faktisk tænkt os, at I skal synge med på. Og det er derfor, I nu står. Vi har her et herrekor, og vi har et damekor. Så lad os se, hvordan det går. Jeg synes lige. I synger den lige fra jeres forældre, så I kan høre sammen. Så sætter vi den på bagefter, ikke også? Slå for mikrofonen. Faktisk, at I skal være med os, og så kommer I to på en lille stemme sammen med mig til allersidst, ikke? Så vi tager jer på solfestemmen, og I synger verset lige så flot, som I gjorde nu. Det prøver vi lige en gang. 1, 2, 3. Så skal vi have mændene på banen. Og vi har en solfestemme, og I skal selvfølgelig også bruge hænderne, så jeg ved ikke, hvem der så skal filme for jer. Det kan være, at de kan Altså, nogle gange er det også bare rigtig dejligt at gemme ting herinde, så man skal dokumentere alt.